Hej, jeg hedder Niels. Jeg er handelschef på den danske ambassade i Pretoria. Vi har lige været en tur i Botswana med firmaet Alpha Projects Logistics for at se på mulighederne for dem der. Det, at vi har brugt Eksportrådet, har gjort, at vi har haft nogle gode, seriøse møder med nogle vigtige stakeholders. Det har været velorganiseret, og alle har været meget interesserede i vores virksomhed. Ved at have organiseret det her gennem Eksportrådet, er dørene blevet åbnet op for os, for nogle ministerier og andre interessenter, som vi ellers ikke ville have haft kontakt med. Vi er sikre på, at det har gjort en forskel, at vi har haft et brug med.